Det var ikke kun bænken, der så anderledes ud til kampen mod Letland. Starten var også en helt anden end mod Spanien. Efter 7 minutter fra Danmarks straffe, måske lidt tyndt, dømt selv. Rommedahl Tomasson er dog ligeglad. 1-0 til Danmark. Kort tid efter viser Ulrik Laursen, at han kan andet end at forsvare. Og så kan Morten Olsen nyde succes efter en presseperiode. Danmark spillede ikke godt, og pludselig bliver en ren dansk walkover forvandlet til en kamp om bare at vinde. Kort før tid bringer Dennis Rommedahl dårligt humør tilbage. Det danske hold får ikke meget ros for kampen, til gengæld får de 3 point.